Tænker vi så. I dag skal vi møde Hanne Birgit. Nå, Hanne Birgit. Er du i Færøerne nu, ikke? Jo, jeg er nede på Færøerne lige nu. Jeg har hørt, at der kommer flere og flere, eller der flytter flere og flere til Færøerne. Er det rigtigt? Ja, faktisk. Så i 2008, der var der 10% på Færøerne. Nu er vi kommet helt op på 20% på Færøerne ud af 100. Så procentstillingen er faktisk steget 10%. Og det synes jeg faktisk er rigtig meget hernede på Færøerne. Det er meget koldt hernede, men alligevel er der mange, der flytter hernede. Det synes jeg er meget imponerende. Og det var så Hanne Birgit, der sagde noget om Færøerne. Hej hej! Nu kommer der nogen på besøg. Og nu får vi så besøg af Sundhedsstyrelsen. Niels Ole. Nå, Niels Ole. Man kan jo også godt hedde Niels Ole, når man er pige. Nå. Men hvad synes du om de unges velvære? Jeg synes, at unge bliver mere og mere voksne og modne for tidligt. Og hvad kan vi så gøre for at lave det om, så de ikke bliver så modne af unge for tidligt? Jeg synes, forældrene skal tage en snak med deres børn og sige, hvad de må og hvad de ikke må. Altså, teenager, det er jo det, man kalder dem, ikke? Hvor stammer det fra? Det er jo fra USA, fordi man bliver 13 år, men det er teenager. Okay, tusind tak, fordi du gad at komme. Er der noget, du vil sige, før du går? Jeg vil sige til alle jer teenager ude i stuerne, I skal tænke, hvad I gør. Og vi siger så tak til Niels Ole, som jo er en pige. Og nu skal vi så se, hvad vejret bliver med Hanne Birgit her. Okay, nu kommer der vejrudsigten. Okay. På mandag, så bliver der sådan lidt regn, og så der bliver nogle skyer. Og så, mandag bliver meget regn og skyer på himlen. Nå. Men og tirsdag bliver meget skyet. Overskyet. Ja. Og tåget. Ja. Og så onsdag, der kommer først på dagen kommer der sol, og så kommer der